Ja, min mærkesag, det er større ambitioner for Ringsted. Vi skal ture noget mere. Jeg kan mærke, at du måske vil have lidt mere konkret. Jeg mener ikke, at politik behøver at være så tørt, trist og kedeligt. Og derfor har jeg udsmykket græskamperen med en masse forskellige puder, hængt lyskæder op og købt pyjamaser. Og inviteret det yngste byrådsmedlem fra hver kommune ind til en hyggelig snak i øjenhøjde. Andreas Carlsen fra Konservativ. Du er 25 år gammel og det yngste byrådsmedlem i Ringsted Kommune. Mm. Som en ung mand at skulle træde ind i kommunalpolitik. Kan det ikke være grænseoverskridende? Jo, altså. Nu har jeg jo siddet i det i 4 år, og så begynder man jo at blive erfaren. Og den her gang, der er jeg borgmesterkandidat, så det var hårdt i starten. Men hvis man vil noget, så må man jo tage de test, der er med det. Okay. Nu skal du høre her, Andreas. Reglerne i dag er simple. Du får 2 valgmuligheder, og så skal du træffe et valg ud for det. Ja. Skal vi komme i gang? Lad os gøre det. By eller land? Land. Andreas, du kommer jo fra en lille by uden for Ringsted, som hedder Kværkeby. Ja. Hvad mener du, at Ringsted Kommune kan gøre for unge mennesker? Jeg tror rigtig meget det her på, at kan vi blive bedre til at støtte op om vores foreninger? De har et kæmpe ansvar. Men ellers så tænker jeg også, at det er meget også de unge selv, der skal komme med nogle ønsker, nogle bolde, vi kan gribe. Mange unge mennesker kan jo ofte føle, at det her med at komme med ønsker og prøve at råbe ud til politikerne kan være svært, fordi at der ikke bliver gjort noget, der fører ikke handling med ordene. Er du villig til at lytte til, hvad de unge mennesker kommer med at tilbyde? Det synes jeg i den grad. Når man spiller noget ind, skal man jo forstå, at det skal igennem mange led. I Ringsted Kommune der er det 35.000 borgere, det er 2,5 milliarder i budget, så der er jo mange ting, der skal gå op og mange hensyn, der skal tages. Og det kan jo være frustrerende, og det ved jeg om unge. Det kan være mega frustrerende. Men that's the game. Mener du, at der er nok af sådan nogle her tilbud? Om der er nok? Jeg tror godt, der kunne være flere, og vi kunne blive bedre til at skabe flere aktiviteter. Hvad kunne det være for nogle aktiviteter? Nu har vi kæmpet hårdt for at få en biograf til Ringsted, og nu mener vi, at vi skal prøve at søge det næste tilbud. Det kunne være et friluftsbad, det kunne være en bowlingbane. Og vi mener godt, at vi som kommune må sætte os nogle mål, uden at det handler om, at vi skal ind og drive det. Større ambition? Ja. Eller mindre ambition? Større ambitioner. Andreas, du går jo til valg på større ambitioner. Ja. Men hvis vi nu skulle prøve at være lidt konkrete, hvad er det så helt præcis, som der skal være større ambitioner på? Og er det egentlig ikke lidt et slogan, som man ikke rigtig kan være uenig i? Jo, det kan man jo sige. Helt sikkert kan man udfordre det på. Altså det, som sloganet går ud på, hvis man skal folde det lidt ud, så handler det jo det her om, at vi synes sådan set ikke, det går dårligt i Ringsted Kommune. Men på en lang række områder, der synes vi igennem en årrække, at vi har haft sådan en lillebror-rolle. Vi ligger der imellem, i midten af det hele. Vi bliver lidt forbigået, når det handler om sundhedstilbud og politi osv. Og det er ligesom den mentalitet, at jeg rigtig gerne vil stå i spidsen for, at nu skal Ringsted på landkortet. Hvad vil du helt konkret gøre for, at Ringsted Kommune ikke længere har lillebror-rollen? Selvfølgelig skal der være en aktiv politistation i Ringsted. Selvfølgelig skal vi have en aktiv lægevagt, hvor der er store besøgstider. Nu skal du høre, Andreas. Det her, det er et ja-nej-spørgsmål. Okay. Ja til nyt tog, eller nej til nyt tog? Et kæmpe nej. Hvad synes du om toget? Lokker det folk til? Jeg synes ikke, at toget, med de penge, man har brugt på det, har den rolle, som det burde have. Der tænker jeg, at man ville have fået noget mere ud af at binde vores outlet-område med 2,5 millioner mennesker årligt besøgende sammen med vores midtby. Det her med at have så velbesøgt et outlet og en død bymidte, hvordan gør man det attraktivt igen, også at befinde sig i midten af Ringsted by? Jamen til at starte med, så ændrer man mentaliteten til, at det er en kæmpe mulighed, vi har det her. Kan vi få en byplanlægger ind, der siger, hvordan får vi bygget byen sammen? Gå i dialog med erhvervsdrivende og kommunens egne faciliteter. Er det noget, du vil kæmpe for? I den grad. Jeg har jo glædet mig helt vildt meget til at se, hvad du har taget med i dag, Andreas. Jeg har taget et kongemærke med. Kongemærke? Jeg ved ikke, om du kender sådan et. Hvad er det? Jamen, det er jo et slags smykke, hvor man hylder Christian den 10. Den her, den har jeg arvet af min morfar, og der synes jeg sådan, som konservativ, at der er noget kongehus her, der er noget tradition, som der er fint at have med. Hvis du fik 15 sekunder til enten at snakke om din mærkesag eller dit yndlingsnattøj, hvad vil du så vælge? Min mærkesag. Lad mig høre, hvad din mærkesag. Ja, min mærkesag, det er større ambitioner for Ringsted. Vi skal ture noget mere. Jeg kan mærke, at du måske vil have lidt mere konkret. Hvad kæmper du specifikt for, Andreas? Jeg kæmper for, at vores ældreområde i Ringsted Kommune skal være
Danmarks bedste ældreområde. Okay. Jeg synes, at vores ældre, der har arbejdet gennem hele livet, bygget vores samfund op, de fortjener en bedre alderdom, end vi tilbyder dem i dag sådan helt generelt. Nu er vi ved vejs ende, Andreas. Mm. Jeg siger mange tak for i dag. Selv tak.